Ja, det her bliver egentlig bare en dag i my life, fordi jeg skal rigtig mange ting, men jeg kommer til at lave en voiceover, så... Eller det tror jeg faktisk ikke, jeg kommer til. Jeg tror, jeg kommer til at snakke, for jeg skal cykle der, jeg skal på Christiania, tror jeg det hedder. I don't know what the fuck it name. Men lige nu skal der min negle, så jeg vender tilbage lige når jeg skal til at tage. Okay, jeg fik ikke helt filmet det der med tøjet, og der skulle jeg på. Men jeg okay, så jeg har virkelig kommet min egen tøj, og mit hår i der bare klokke. Okay, så det her det er outfittet. Shut up. Så gør jeg også bare sådan her. Skal jeg ikke filme? Men nu har jeg fået tøj på, og jeg har virkelig kommet min egen tøj, og nu skal vi tage. Så jeg vender lige tilbage, når der er visen er kørt, og så vender jeg også tilbage, når der er vi er derovre. Så lige nu er vi ude og cykle. Jeg sidder alene i der cykel med taskerne. Vent 2 sekunder. Okay, vi er lige kommet ud for de der... For de der grus der, de der sten. Min far han cykler mig, og jeg er bare her sidder i den alene. Han er meget fokuseret. Jeg er bare alene der. I der cyklen, fordi Oscar han vil hellere have sin egen legecykel. Og det er skide koldt, så ja. Men det er skide hyggeligt også, så det kan virkelig anbefales. Jeg er lidt derudad. Det er sådan virkelig hyggeligt, det kan virkelig anbefales, fordi det er hyggeligt, så. Jeg bliver jo nærmest. Okay, også anbefales at gøre det i København, fordi at du ser meget mere virkelig inde på Christiania. Og så nogle timer skal vi hjem hos min farmor i Fællesparken. Det er virkelig anbefales. Især i, hvor jeg er henne. København kan det virkelig anbefales. Nej, nu kommer der bare. Okay, hvis jeg i København kan det anbefales, fordi sådan, det er bare bedre. Okay, og så vender jeg tilbage, når jeg er ved, at når vi skal snart hjem hos min farmor, vender jeg tilbage. Lige nu er vi på døner, og jeg skal bare have en dønerbowl med kylling, pomfritter og Har du det der sukker på? hvad er det? Og sølekål. Nej. Og så har jeg lige fået Oscar har lige fået sin døner. Og jeg skal snart min døner. Så der kommer også en par 2 på det. Ja, men det kommer hjælp. Jeg laver det med i film. Hvordan synes du, det smager? Hvad? Der er ordentligt meget det der sukker. Så par 2.